Vi har brug for hinanden, når vi skal finde svar på de udfordringer, vi står overfor. Men hvad er god ledelse og hvad er en god leder? Det bliver endnu vigtigere med fremtidens samfundsudfordringer. Klima, sikkerhed, digitalisering og politisk ledelse. I dag har lederne oversat den mest relevante viden om god offentlig ledelse til deres egen ledelsesrefleksion. Til gavn for borgerne og samfundet. Mit navn er Lotte Bøger Andersen, og jeg er centerleder. Jeg er stolt over, at offentlige ledere vil bidrage til at skabe god viden om offentlig ledelse, og at de er opmærksomme på at træne deres ledelse, og derfor kommer på en konference som i dag. Så har jeg fornøjelsen at invitere Danmarks 3 ledelsesambassadører. Kong Frederik Center for Offentlig Ledelse er sat i verden for at skabe og dele viden om offentlig ledelse. Det kan vi kun gøre sammen med de offentlige ledere. Jeg har deltaget blandt andet i noget om visioner og kommunikation, hvor vi blandt andet har leget med Lego. Og det har været meget, meget inspirerende, fordi det har vist mig som leder, hvor vigtig kommunikation er ned gennem ledelseskæden, altså fra det øverste ledelsesniveau til mellemlederniveauet og til medarbejderne. Jeg synes, det er det, at Kong Frederiks Center for Offentlig Ledelse virkelig adskiller sig fra andre, det er jo, at det netop er forskningsbaseret. Det er ikke noget med, at jeg synes. Det er baseret på data, det er baseret på forskning. Det er derfor, jeg synes, det her har en meget, meget høj kvalitet. Jeg er her, fordi jeg synes, det var et rigtig godt program, og fordi jeg synes, det er vigtigt en gang imellem at stoppe op fra den daglige ledelse. Det har været vigtigt for os at komme ud og få inspiration, så vi kan komme hjem og gøre det endnu bedre derhjemme.